Preisler. Sune er ikke en kriger. Ridderen Jensen på den anden side. Og i midten til hest har vi Ridder K. Skal de ikke præsentere hesten? Det første, som Talhofer opregner, og som vi har viden om, det er kamp med tung slagsvær. Det er sådan lidt, som jeg har her. Det er et meget kraftigt og langt svær. Og er man dygtig med 2 hænder, så kan man ud over fængslet til 1, så kan man klare 2 riddere med 1 svær. Det næste, han nævner, det er spyd og svær. Spyd og svær. Så man kan sige, Det er en god kombination. der er der altså et svær mod spyd. Og hvad sejrer så mest? Ja, det afhænger igen af dygtighed. Den ene mod den anden. Men ofte var spydet hurtigt i forhold til sværet. Se, det næste punkt her, som han trykket beskriver, det er denne her. Næs. Det kaldes en næs, en stridsøkse. Og nu vil vi praktisere, hvordan sådan en økse blev brugt, og hvor farlig den kunne være i rigtige hænder. Ridder Preisler vil nu være med til at demonstrere, hvordan det foregik. Han skal være offer for køllen, mine damer og herrer. Og når nu ridderen kom her, godt sagde det. Og han kan slå her foran, hvis nu han har rustning på, igennem panseren. Og til sidst og ikke mindst, køllen i hovedet. Ned med ridderen. Nå, nu er han nede. Hvad gør man så? Når ridderen er på jorden, så trækker man sin trokar, sin dolk, og så stikker man ham her under armhulerne, hvor der ellers var mulighed for, at han havde et svagt punkt. Altså ikke nødvendigvis svær, men dolken, trokaren, kunne afgøre kampen ret hurtigt. Ridderen er også god til at bruge fiske med. Se, noget der Når også de smadrer fisk. blev anvendt. Noget der også ofte blev brugt, det var 2 køller, 2 skjolde. Så kunne man jo igen, når man beskyttede sig, så kunne man jo hamre mod skjoldet. Og I kan godt høre, at der skal altså virkelig slås til her, hvis man skal vælte sådan en ridder som ham her på jorden. Før kunne det jo lade sig gøre med køllen, men det kan det ikke rigtigt nu. Nu er han beskyttet rigtig godt af slaget. Kølle og skjold. Så er der også nævnt i bogen mandshøjt skjold og et langt sværd. Og det kunne for eksempel være det, jeg brugte allerede i begyndelsen. Det kunne være det lange sværd her, som er ret uhyggeligt våben. Og så er der også det, der hedder skjold alene. Man kunne faktisk klare sig med skjold alene. Der findes forskellige skjoldformer, de lange her, og så er der korte, små kugler, som er ret effektive til at klare sig med. Må vi få lov til at demonstrere det der med skjoldene? Ja. Bare så I kan få en fornemmelse af, hvor meget kraft der er på, når 2 mænd de buller sammen. Nej. Sådan. Ned kom han. Han skjold alene. Det er sådan, så han har tegnet sig på. Han har vist det til den lige. Det er ikke stærkt. Se, således kan man også komme ned, uden nødvendigvis der er våben i hånd. Skjolde findes i forskellige typer. Der findes skjolde med hager, med modhager. Det har vi ikke brugt så meget herhjemme, men det findes faktisk. Og endelig kommer der sommetider en kamp med dolk alene. Man kan udover bruge den til at slå ihjel med, som vi så før, dræbe ridderen på jorden, så kan man også have, at modstanderen har et dolk. Så kæmper man udelukkende med denne her. Og det er noget, der skal dygtighed til for at gøre. At man sagtens kæmpe med dolken alene og vinde en god kamp. Ja, se, så er der også brydning. Kastekniv. Det var også noget i middelalderen. Det gjorde man ret meget. Og man fægtede med sværd og dolk. Og sværd og dolk, det kan ofte være meget farligt. Vi kan se 2 riddere i kamp her.
til, hvordan han bruger festet og sværet til at slå med. Det er ikke nødvendigvis den skarpe side. Festen. Så får han brugt hjelmen også. Ja. Fri kamp. Prøv at lægge mærke til, hvad han gør nu. Han holder han fast i sværet og bruger det til at slå med. Lad os lige se, hvordan du gør det. Nu er han ubevogtet. Og så står han ned i hjælpen med sværet. Sådan. Høreskader for 3 uger. Ja. Ja, det er en mild form for hjernerystelse. Det er faktisk herude. Især hvis det er med kølle, så når de gør det. Du får åndedrætsbesvær, du får ondt i maven og rigtig ubehageligt. Ja, han har overlevet kampen. Hesten gør stadig alt arbejde. Der fandtes forskellige former for sværd igennem tiden. De første riddersværd var nogenlunde lige påstandede. Efterhånden opstod der forskellige modeller. Med sværd var det nok ligesom at tøj. Det var en modesag, hvordan sværd skulle se ud i perioder. Det her jeg står med nu, det er et halvandenhånds riddersværd. Og det er det, som man kæmper mand mod mand med, halvandenhånds sværd. En anden form for sværd, det er det, som man brugte lidt senere, som vi ikke lige har optegnelser over i bøger, men dog alligevel beskrevet. Det er så lidt som det her. Det er renæssancesværd omkring 1500. Og det farlige ved sådan lidt som det her, det er jo, at en veltrænet kæmper kan låse klingen med denne, har de hakt af her. Og i det øjeblik, han låser klingen, hvad sker der da? Jo, der trækker han sin dold og stikker modstanderen, mens han låser med dette her. Så det er også meget farligt våben. Nu skal vi lige se en hjelm. En meget tidløs hjelm. En som denne her. Det er en normannerhjelm. Og I kan jo godt se, i forhold til den, som krigerne her bærer, der er det en helt anden type hjelm. Den her, det er et tidlig hjelm. De andre er noget senere. Det her, det er en normannerhjelm. Og den bliver brugt fra 1100-tallet og godt stykke fra 1300-tallet faktisk. Den tidlige hjelmtype, det er også denne her. Den kan flere af jer ikke genkendende til, hvis I har været i det klassiske Grækenland. Den græske hær for flere tusind år siden havde en hoplit her. Det var fodfolket. Og hoplitten var udstyret med en hjelm, der var næsten magen denne her. Og den efterlignede man i middelalderen. Desværre må man sige, der er ikke særlig meget dækning på sådan en hjelm. I kan jo godt se, hvis vi lige vender de to krigere om, så kan I se, at her er der jo en bedre dækning. Og også foran og bagved, og især på den ridder her, der kan I se, hvor godt beskyttet han er ned i nakken på slaget. Er der beskyttelse i denne her i nakken? Nej, det er der ikke. Kan han blive slået den vej. Den er ikke særlig god. Den var meget genkendelig i hvert fald. Den hjelm, jeg holder mest af selv, og som også bruges meget i turneringer, det er den såkaldte hundenæsehjelm. Det er jo ikke tilfældigt, at det er en hundenæse. Nu demonstrerer ridderen her, hvorfor den har den form. Sådan. Lad I mærke til, hvad der skete. Vi prøver en gang til. Hvad der sker? Sådan. Lansen glider af. Og i en turnering, der er det vigtigt, at man ikke mister sin hjelm. Og her skrider den altså af. 1375 cirka hundenæse hjelm. Se, nu skal I ikke høre en hel masse mere foredrag. Det kan vi blive ved med længe her. Men vi vil gerne lige se, vi er ikke på hvordan en ridder nedlægger et svin. Hvem af dem skal have nedlægge? Og det vil ridderen nu nedlægge, for en del af riddervæksten var jo også jagt. Sådan, prisen døde på stedet. Noget andet, en ridder også er god til, det er at ride mod kvintalen i midten og ramme et skjold. Og nu skal vi se, hvordan man med dansen rammer et skjold.
Hesten går efter ham, ikke den der. Sådan, damer og herrer. Skjold er ramt. Det er den første gang, vi hører om begrebet riddervæsen for alvor. Det er faktisk ved Danehoffet i Viborg 1287. Og der er det netop, det sker det fantastiske, at en dreng i en alder af kun 13 år bliver slået til ridder. Og det skete af morbroren Otto af Brandenburg. Og denne Otto af Brandenburg havde meget hurtigt set, at drengen havde gode fægteevner. For det er han virkelig. Og man skal gøre sig fortjent, hvis man skal være ridder. Og derfor blev han slået til ridder. Mine damer og herrer, det var en kort forvisning af ridder Freisler, ridder Jens og ridder Kås. Mine damer og herrer, tak for opmærksomheden. Fortsat